Normalitet og afvigelse. Kapitel 7. Specialpædagogisk virke. Differentieret undervisning. Definition af differentieret undervisning. Differentieret undervisning er undervisning, som er tilpasset den enkelte elevs behov, forudsætninger og udviklingsmuligheder. Differentieret undervisning versus god undervisning. Differentieret undervisning er ikke lige god undervisning. Differentieret undervisning bliver ofte sammenlignet med god undervisning, men det mister lidt sin mening. Det er eleven, der skal have et godt udbytte af undervisning ud fra elevens egne forudsætninger, undervisningsplanen og samfundets forventninger. Alle skal have mulighed for at mestre, for at lære at udvikle sig uafhængigt af forskelle og særpræg, for at blive bedst muligt rustet til samfundet og fremtiden. Didaktik. Didaktik er lige undervisningslære. Didaktik rummer teorier og begreber til brug i forbindelse med diskussion, planlægning, gennemførelse og evaluering af det pædagogiske arbejde. Specialpædagogik som et tværfagligt fag. Specialpædagogik er et tværfagligt fag, den henter sin viden fra en række nabovidenskaber. Snævert didaktikbegreb er undervisningens hvad, undervisningens mål og indhold, metodik, et selvstændigt pædagogisk område, som fokuserer på arbejdsformer og undervisningsmetoder, det er undervisningens hvordan. Udvidet didaktikbegreb omfatter mål, indhold og arbejdsformer, men også begrundelse er lige med undervisningens hvorfor. Det vil sige begrundelse af valg af indhold, undervisningsmål, planlægning, gennemførelse og evaluering. Hvorfor og hvordan er de vigtigste? Hele undervisningen bliver meningsløs uden dem. Undervisningens valg. Hvem er tilrettelæggelsen for den enkelte elev med elevens forudsætninger og behov? Almen didaktik, fagdidaktik og professionsdidaktik. Almen didaktik, elevplaner og skolens formål. Fagdidaktik er undervisning i hvert enkelt fagområde. Professionsdidaktik er inden for erhverv. Specialpædagogikken har relation til alle områderne, og didaktikkens funktion er at skabe sammenhæng mellem teori og praksis. Didaktik er beskrivelse og analyse af, hvordan uddannelse og undervisning faktisk foregår. Elevplaner. Elevplanernes formål. Elevplaner er værktøjer til differentieret undervisning for alle elever. Planerne skal vise mål og indhold for undervisningen og hvordan den skal udvides. Årsplanernes formål. Planlægningen er for hele klassen hele året. I årsplanerne bliver der ikke taget hensyn til den enkelte elev, men det hensyn ligger i elevens egen elevplan. I elevplanerne tager man udgangspunkt i individuelle forudsætninger og fælles overordnede mål for undervisningen. Forholdet mellem årsplaner, sammenhæng mellem læseplanen og elevplanen spiller en central rolle. Elevplaner til elever med specielle behov. Elevplanen er et instrument til at virkeliggøre inklusion, ligeværd og differentieret undervisning. Derfor skal elevplanen indeholde hele det undervisningstilbud, der gives, og ikke kun specielle aktiviteter. Elevplanen skal derfor bestå af en specialdel og en del, som er fælles for hele klassen. Specialdelen forbereder eleven på det, der skal ske i det fælles, eller en efterbearbejdning af det, der er sket i det fælles. Jo mere omfattende specialundervisning er, jo mere omfattende skal elevplanen også være. Visitering af specialundervisning. Der skal være en pædagogisk-psykologisk rådgiver, der skal visitere til specialundervisning. Elevplanerne kan indgå i forskellige retninger, men de kan også indgå alle sammen. Læseplanscentrerede elevplaner. Læseplanscentrerede elevplaner tager udgangspunkt i de eksisterende læseplaner, trinmål og fællesmål. Eleven tilegner sig stoffet som beskrevet i fællesmål eller trinmål. Udviklingscentrerede elevplaner tager udgangspunkt i det psykologiske udviklingsområde som fysik, motorisk, intellektuel, emotionel, social, æstetisk og etisk udvikling.
Mestringscentrerede elevplaner. Eleven har behov for at orientere sig i lokalsamfundet og i området omkring skolen. Udgangspunktet er en dagligdags krav til mestring. Kortlægning af differentieret undervisning. Forskellige faktorer spiller ind. For at kunne kortlægge undervisningen er det vigtigt at have kendskab til f.eks. det sociale miljø i klassen. Hvilke ressourcer er der til rådighed, forældrenes opfattelse af og forventninger til skolen. Forskellige metoder. Forskellige metoder til dette kan være logbog, portfolio, observation, systematisk iagttagelse, samtaler med mere. Positiv ånd. Kortlægning af den enkelte elev med særlige problemer skal ske i en positiv ånd, fordi det giver et bedre grundlag for arbejdet med individuelle elevplaner, i stedet for kun at fokusere på problemerne. Samarbejde. Inklusion. Inklusion forudsætter et internt samarbejde med skolen og dens personale, samt samarbejde mellem forskellige faggrupper. Elever med særlige problemer. Inden for det specialpædagogiske område er det vigtigt at lære eleverne med særlige problemer at samarbejde med andre for at forberede dem til samfundet. Samarbejde mellem skole og forældre. Samarbejde mellem skole og forældre er specielt vigtigt i forbindelse med specialpædagogiske foranstaltninger, da dette ikke kan iværksættes uden forældrenes eller værgens tilladelse. Forældrene bør inddrages i planlægningen af undervisningen for den enkelte elev. Samarbejde mellem lærere og specialpædagoger. Samarbejde mellem lærere og specialpædagoger er vigtigt, og arbejdet bør så vidt muligt integreres som en naturlig del af skolens samlede aktivitet. Individuel undervisning er ikke kun pædagogens ansvar, men finder sted i lærerteamet. Klassens lærer har ansvar for, at der bliver planlagt et undervisningstilbud. Andre instanser. I nogle tilfælde er det også nødvendigt at samarbejde med andre instanser uden for skolen, såsom PPR, børne- og ungdomspsykiatrien, socialforvaltningen m.m. Usikkerhed, adhokrati og praksis. Ingen direkte teori eller regler. Inden for specialpædagogikken er der ikke nogen direkte regler eller teorier, som man kan læne sig op af. Forskellige fremgangsmåder på forskellige elever. Man kan heller ikke bruge den samme fremgangsmåde på to forskellige elever, da børn er forskellige. Man er som lærer nødt til at forske og undersøge hele tiden for at læse problemerne. Praksis. Handling i en situation. Som praksisform drejer specialpædagogisk virksomhed sig om refleksion i handling. Det vil sige, at vores tænkning påvirker det, vi gør, mens vi gør det. Praksis. Refleksioner over et givet emne. Praksis forudsætter elementer af refleksion og samspil. Derfor kan ureflekteret og ubegrundet praksis fungere som tilvirkning og produktion, uden at kvalificere til betegnelsen praksis. Det betyder, at man gør sig nogle refleksioner over et givet emne eller en situation. Kommunikation er nødt til at være for at få de to praksiser til at handle sammen.